Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og den her videoblog, den handler om, hvordan får jeg succes i salget. Og det interessante er, at langt de fleste, de har en klar idé om, at måden at få succes i salget på, det er at sælge mere end andre. Det er jo ikke løgn. Nogle vil så sige, det er at være ærlig, det er at være oprigtig, det er at have gode kunder, have et godt produkt, eller lave priser, eller sådan noget. Men når vi kigger på de mest succesfulde sælgere, så finder vi ud af, at det, der i virkeligheden gør forskellen på, om de får succes, eller om de får stor succes, det er noget helt andet. Det, der i virkeligheden skiller bukkene fra fåret, eller skiller de mellemgode sælgere fra de virkelig dygtige sælgere, det er, at de virkelig dygtige sælgere, de bliver ved, også når de møder forhindringer. Det er ikke det samme som, at de ikke accepterer et nej. Fordi at jeg ikke accepterer et nej, det er jo sådan en slags overgreb. Altså det der med, at jeg accepterer ikke, du siger nej, jeg bliver ved. Nej, det vi snakker om her, det er, at mentalt, så arbejder de bare knaldhårdt. De bliver bare ved med at sætte høje mål for sig selv. Fordi det vi ved af mål, det er, at ambitionen påvirker resultatet. Så jo højere ambition du sætter dig som sælger, jo større resultat vil du opnå. Og det du meget hurtigt vil opdage, det er, at hvis du virkelig vil røre mange kunder og få mange kunder til at købe rigtig meget, så skal du være ærlig, så skal du være troværdig, så skal du have et godt produkt. Og alle de her, det finder du meget hurtigt ud af, i hvert fald på lang sigt. Fordi du skal leve af som sælger, det der skal gøre din succes som sælger helt sikkert, det er, at folk de kommer igen, når de har købt af dig. Det vil så sige, at du er altså afhængig af, at den, der køber af dig i dag, også har lyst til at købe af dig om 2 år, om 3 år, om 5 måneder, og har lyst til at fortælle andre om den gode oplevelse, de havde med dig. Og nu kommer det. Hvad er forskellen på den lille gode sælger, og så den virkelig, virkelig gode sælger? Den virkelig, virkelig gode sælger gør sig umage hver eneste gang. Uanset om det er en lille bitte kunde eller en stor kunde. Uanset om det er en gadefejer eller en direktør. Så vil den gode sælger aldrig nogensinde lade sig stoppe af at tro, ej, det er ikke nogen rigtig kunde det der. Så her er succesen. Succesen i salg, det er, at du møder et hvert menneske, som om det er den største kunde, du kan møde. Og så lader du aldrig stoppe af forhindringer. Du lader dig aldrig stoppe. Du bliver bare ved. Du skal blive ved og blive ved og blive ved. Arbejde knaldhårdt. Arbejde målrettet. Målrettet hårdt arbejde. Det er måden, du får succes som sælger på. Og så hvis du nu gerne vil spejle dig i sådan noget videnskab her, så er der lavet rigtig mange videnskabelige undersøgelser på, hvad er det, der gør en superatlet og bare en mellemgod atlet? Og det er præcis det samme. En superatlet bliver ved med at sætte høje mål. En superatlet lader sig aldrig afskrække af, at de får skader, eller at der sker et eller andet uforudset. De lader sig aldrig mentalt trække ned, at de stopper aldrig op til, gud, nu skete der noget, jeg kan regne, hvad der skulle ske. Og nu kan jeg ikke mere. De bliver ved. De er ved med at træne. Det gør gode atleter. Det gør gode sælgere. Gode sælgere træner. De er ved med at træne. De er ved med at have fokus på at sætte høje mål. Høje, opnåelige mål. Så nu har du fået en masse input til, hvad du skal gå ud og gøre. Nu skal du så bare gøre det, der gør forskellen på dig og alle de andre, der ser den her video, som ikke får det gjort. Nemlig, at du får det rent faktisk gjort. At du har rent faktisk tænkt at gå ud og gøre noget. Ikke bare tale om det. Ikke bare sige, åh, det lyder helt vildt godt, hvad ham der Tony han siger. Nej, nu gør du det i dit liv, hver dag, dag ind og dag ud, og så får du succesen. Og så vil du opdage, at du skal være ærlig. Du vil opdage, at du skal have et godt produkt. Du vil opdage, at du skal være troværdig. Du vil opdage, at det, der giver dig i morgens salg, det er, hvor godt du leverer i dag salg. Rigtig god fornøjelse med din succes ude i salgets virkelighed.